To unge mænd, der gik til eksamen på Copenhagen Business School og fik tæt på dumpekarakter, nemlig 02. Det er det, der svarer til et 6-tal på den gamle karakterskala. Deres eksamensopgave var et iværksætterprojekt, en international jobportal, som lærer og censor altså ikke var sådan synderligt vilde med. Men i dag, et år efter deres eksamen, er projektet blevet en kæmpe succes med 50.000 brugere, og nu tager idémændene til USA for at skaffe investorer. På toppen af en gammel industribygning på Amager driver en flok iværksættere jobsøgningsmaskine for højt uddannede. Man oplever både fra de arbejdsgiver, man søger job hos, men også universitetet, at de opfordrer en til at tage til udlandet. Men det var sgu svært at få et overblik over de forskellige muligheder. Førhen var det svært at få overblik over mulighederne, og som studerende på CBS tog Patrick Lund og Jens Reimer Olsen iværksætterkursus med GraduateLand som speciale. Det vi gør, det vores maskine gør, er, at den går ind og synkroniserer med på nuværende tidspunkt omkring 500 virksomheders karrierehjemmesider, og simpelthen at sørge for, at de jobs og internships osv., som de lægger op, de ryger automatisk ind på vores side. I dag er det et år siden, de gik til eksamen, og resultatet var nedslående. Vi fik klart det indtryk, at det var noget, vi ikke skulle gå videre med. En dårlig eksamen slog dem dog ikke ud. GraduateLand har nu 50.000 brugere. En af dem er Thor Hernø, som lige er kommet hjem fra London efter et match med en engelsk investeringsbank. Det gode ved GraduateLand i mine øjne, det er, at jeg ikke skal sidde og bruge tid på at bladre igennem jobs, hvor man skal have haft 12 års erfaring eller haft en eller anden form for ledelse, fordi det har jeg slet ikke. Og forretningen GraduateLand tegner også lyst. Efter 5 måneder af 50 betalende virksomheder på kundelisten, heriblandt store internationale koncerner. Jamen, den er jo meget konkret på de studerende, og det er også derfor, vi har valgt at sige, lad os prøve det af. Men altså, de konkrete resultater kender vi ikke sådan i detaljer endnu, men ikke desto mindre. Målgruppen er interessant, og de rammer dem meget direkte. Er det en fejl, at de fik 0-2, da de gik til eksamen i det her projekt? Der sker jo rigtig mange ting heldigvis, efter man forlader lokalet til eksamen. Og det, som de her viser, det er jo bare, at de har givet den en rigtig god skalle, og det har de haft succes med. Og på torsdag tager iværksætterne til Silicon Valley for at få kontakt til forretningspartnere. Og så til et kig på dagens aktiemarked, der